Hej Lea, hvad skal jeg lave? Hvad skal jeg lave? Hvad hedder jeg? Hvad hedder den blog, jeg skal sidde og skrive? Jeg er nødt til at sige noget også. Hallo, hvad er det, jeg skal lave? Hvad er det, jeg skal lave? Hvad er det, Bombers and Bullshit skal lave? Prøv lige at sige det. Hvad er han? Tapas. Tapas på hvad? Tapas og Bombers og Bullshit. På en blog. Og ja. Ja. Han laver ordentligt gode tapas. Hvem gør det? Du laver gode tapas. Hvem er jeg? Bombers and Bullshit. Og mango på. Hør, det er den bedste tapa, jeg nogensinde har fået. Det er skidt, det der. Der er mango på. Men det var ikke endnu. Emo burger til Bombers and Bullshit. Yes! Sådan, mand. Simpelthen så fucking tungt. Så tungt. Jeg har været væk. Det der, det bliver ikke dummere end bedre. Jeg kan ikke engang sige, hvad det hedder. Bullshit, det er noget af det mest whack og langt ude, jeg nogensinde har hørt om.